Good morning, Brennan and family. Det er søndag. Det er hygge chill day i dag. Det var også chill day i går, fordi mine forældre de var på besøg. Men i dag, der handler det bare om at få noget god kaffe. Vi skal lige ud og handle lidt. Vi skal se lidt Netflix. Jeg skal lige ud og cykle en tur. Jeg skal lige ud og skyde nogle billeder. Jamen, det bliver bare en pissegod dag i dag. Det er tid til opsamlingsheat. Fordi hvad der er sket i den her uge her, for der er sket en helvedes masse ting. Jeg startede ugen ud med at få nogle rimelig semi-business news, men den fik vi heldigvis rodet bod på og fik gjort det til noget, som var positivt frem for negativt, hvilket jeg er rimelig godt tilfreds med. Det drejer sig om en opgave, som jeg skal ud og filme her i maj måned. Det var lige værd. Gå galt, og nu bliver det heldigvis til en ting alligevel. Så resten af ugen, den har stået på editing. Jeg har afleveret den her film til Clio, som hyrede mig til at lave en film omkring en af deres events, som hedder EdCamp. Monster spændende koncept, hvor lærere og professorer, et generelt uddannelsesinteresseret menneske, de kan komme med deres pro-tips og så udveksle idéer på en mega fed måde. Så det har jeg filmet og redigeret og afleveret den her uge. Nu venter jeg på feedback. Jeg har fået den første feedback, nu mangler nummer to feedback, og så er den helt færdig. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Det næste, der sker den her uge, det er, at onsdag der lavede jeg podcast sammen med borgmesteren her i Aarhus, Jacob Bundsgaard. Og det var sgu ret spændende egentlig. Første gang, der nogensinde har været en politiker på program til TV. Og jeg troede jo, at vi skulle sidde og snakke om hyggelige ting og sager, altså passion og sådan noget her. Og det kom vi også en lille smule rundt om. Men. Han er jo politiker, og jeg kunne forestille mig, at han er sådan en politiker, der sagtens kunne gå hen og ende med at blive statsminister på et eller andet tidspunkt. Fordi han har det der statsmand, tjenestemand, autoritet rundt om sig. Så det var ret spændende og mega fedt at have den første politiker på, og så Aarhus' borgmester. God damn! Jeg kan ikke huske, hvad der skete torsdag. Jeg tror, det var en fin nok dag, så jeg går bare videre til fredag. Og i fredag, det var en awesome dag, fordi at først og fremmest, så gik podcasten live med borgmesteren, og bagefter det, så lavede jeg Lille Bedes, og så lavede jeg podcast sammen med Christian fra Schellerberg Production. Det er den, skal I glæde jer til. Det er virkelig en powerful retard podcast. Lad os ild videre med ugen, der er gået her ind til comments, fordi der har virkelig været en masse kommentarer den her uge her. Der har været bud på, hvem der skulle på podcasten her i de kommende mange måneder, og der er virkelig nogle gode nogen imellem. Det første, jeg lagde mærke til den her uge, faktisk, det var, at Splay har sørget for, at jeg er blevet verificeret på YouTube. Så det vil sige, at nu er der sådan en flueben ud for mig. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg tror, det er meget nice, men jeg har ikke noget begreb om, hvad det betyder sådan, for min YouTube-kanal, udover at nu er der et flueben ved siden af mit navn. Og jeg spurgte jo jer her, in the family, hvem I kunne tænke jer, der kom på podcasten de næste par måneder, og der var mange forskellige bud, og alle sammen er blevet noteret. Stort set. Der er også nogen, jeg ikke gider at tale med, men næsten alle sammen er blevet noteret og blevet kontaktet, og så håber jeg, at det kan blive til noget. Da Nick Nielsen, han foreslår, at jeg skal tale med en, der hedder Lasse Kjør, eller Chor, som er en, der sidder på Ubers kontor, sådan en programmør, entreprenør-type. Ham vil jeg sindssygt gerne tale med. William Textor Brock, han foreslår, at vi skal tale med ham, som hedder Jakob Brock, der er tidligere jægersoldat. Og den podcast, jeg lavede med jægersoldaten Erik, det er en af de mest populære, jeg nogensinde har lavet, og en af dem, som har fået allermest feedback. Så sådan nogle typer der, kunne jeg godt tænke mig at tale med mange flere af. Så hvis I kender nogle soldater, jægersoldater eller frømand, eller hvad fanden ved jeg, så send dem i min retning. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig at tale med dem, fordi deres mindset, det er helt unikt. De kan noget, som almindelige mennesker ikke kan.
Så er der den stive gud, han skriver til mig her, at han rigtig godt kunne tænke mig, at jeg talte med Peter Falktoft på Forgrim til TV. Og tro mig, jeg arbejder på det, men han er en svær mand at få fat på. Virkelig, virkelig svær. Jeg har tweetet ham, jeg har Facebooket ham, jeg har e-mailet ham, jeg har forsøgt at ringe til agenter, hvad har vi. Han er en rigtig svær mand at få fat på. Men I'm on it, og han står i min liste over folk, jeg skal kontakte som løbende. Ham vil jeg fucking gerne have på. Så er der Fix0222, som har foreslået, at jeg skal tale med Yahya Hassan på Forgrim til TV. Og det er også en af dem, som jeg virkelig bestræber mig på at tale med, fordi han er en mand af ære, først og fremmest. Men han er også en mand, som forstår og markedsfører, og han fatter virkelig, virkelig at skabe hype om hans person og det, han kan. Og så er han jo en unik karakter. Han er jo sådan en, som folk ikke bare sådan lige kommer i nærheden af. Nu har vi jo set nogle af hans Facebook-videoer, der er altså god fart på. Her er Garfido.dk, han spørger, en podcast om dig og Nina, om hvordan livet som vlogger er, og hvordan livet som kærester til en vlogger er. Og så er det generelt noget om, hvordan at det hver især har ændret vores liv, at lave, at jeg laver YouTube og sådan noget her. Og det kunne være skide interessant, og tro mig, jeg har noteret det ned, og Nina og jeg, vi har fundet en dato, hvor vi skal lave en podcast, hvor vi to taler sammen nede på Lynfabrikken. Ja, det bliver mega hyggeligt. Julia Mathiasen, som er en af dem, der har set med her på The Dalvlog i en menneskealder. Jeg kan i hvert fald genkende hende fra kommentarerne igennem de sidste 3 år. Hun har spurgt, om jeg ikke kan få Frank Vam og Kasper Christensen på podcasten. Endnu en, som jeg også arbejder på, som er svær at få igennem. Men den er virkelig, virkelig, det er virkelig en podcast, jeg gerne vil lave. Så tro mig, den er noteret, og tusind tak, fordi du foreslog det. Det var ugens YouTube comments. Lad os lige tjekke, hvad der skete på Snapchat. Jakob Sander, I kan sikkert ikke se det, han spørger, har du et idol, eller en du ser op til? Og angående idoler, der har jeg faktisk et par stykker. Der er en del mennesker, som jeg har talt om og talt med på Forgrim til TV. Men i en af monologerne, der taler jeg om en, der hedder Gary Vaynerchuk og Chase Jarvis, som er nogle af de mest fucking fascinating business people, jeg nogensinde har stiftet bekendtskab med. Og det er virkelig nogle idoler, som jeg har. Og så selvfølgelig også filmmaker, altså David Fincher, Christopher Nolan, altså jeg kunne blive ved, Wes Anderson, altså alle de her fuldstændig episke directors, som formår at lave filmmaking på et niveau, som ganske, ganske få mennesker kan. Og det er jo den retning, jeg gerne vil bevæge mig i, så den skal bare have fuld smag. Og for helvede, jeg beklager Oscar, at du står her, men din snap den gik alt for hurtigt væk. Du spørger, hvordan holder man sig motiveret til at vlogge? Og det er ligesom med alt muligt andet. Altså, for mig, jeg ser ikke YouTube som sådan en fuldstændig unik ting. Altså, det YouTube er fantastisk og mega spændende. Men YouTube er ikke for mig sådan et sted, hvor som differentierer sig fra så meget andet. Fodbold, gå til sport, lave arbejde, og hvad har vi? Det her, det er bare en ting, ligesom alt muligt andet. Og jeg holder mig motiveret til at fortsætte, fordi at jeg har jo my eyes on the prize helt ude i fremtiden. At det her business, video business, det er det her, jeg skal resten af mit liv. Du kommer lige midt i, jeg sidder og laver opsamlingsheat. Se, hvor meget jeg havde i mine arme. Goddammit. Og det er det sidste Snapchat i dag, det gik alt for langt, så folk var slet ikke hurtigt nok til at komme ud over stepperne med snappen. Og Frederikke, hun har skrevet, hvad er din drøm om at blive, da du var lille? Og jeg tror, at the dream for mig, da jeg var lille, det anede jeg ikke. Altså, jeg har først fundet ud af det, efter at jeg nærmest jo er blevet 26, og i gang med at lave den bills, jeg godt kan lide at lave med filmmaking og sådan noget her. Jeg har aldrig vidst, at jeg skulle enten være fotograf eller filmmaker. Jeg har troet, at jeg skulle være professionel gamer. Jeg har troet, at jeg skulle være politimand. Jeg har troet, at jeg skulle være brandmand. Jeg har troet, at jeg skulle være lærer. Jeg har troet alt muligt. Altså alt muligt. Så jeg tænker, at hvis du er af en eller anden grund er forvirret over, hvad du skal, så tror jeg, at det er fint der. Altså være forvirret, så længe du overhovedet har lyst. Der er ikke nogen, der skal presse dig overhovedet til noget som helst. Så hvis du tænker, at du skal være ballerina eller YouTuber eller hvad fanden du skal, jamen så gå efter det, indtil du synes, det er kedeligt, og så må du gå videre til noget andet. Man kan sige, loyalitet over for et firma, over for en virksomhed, sådan noget, det er ikke rigtig noget, der sådan eksisterer mere på den samme måde, som dengang jeres forældre lavede bills, altså, eller det de laver nu. Der har jeres forældre måske været mere loyale over for en virksomhed, hvor de ligesom har arbejdet 25 år og har haft jubilæum og alle mulige ting. Men sådan er det ikke mere.
og det bliver det heller aldrig for mig. Det er også derfor, jeg er freelance og er selvstændig. Det er, jeg kan bedst lide, og jeg trives bedst i at lave opgaver som en ekstern filmmaker-konsulent ting. Så min pointe er bare, gør det, du elsker, og så og hvis du ved, hvad det er endnu, det finder du ud af på et tidspunkt. Godt. Det er jo slut på Q&A, og opsamlingsheat for den her uge, det har været en fucking god uge. Ups and downs, som det er hver eneste uge som selvstændig. Og ja, tusind tak, fordi I ser med her til blog, og nu fortsætter dagen. Q&A'en er slut, og nu lige med jer, vi går sgu lidt lang tur. Vi får nogle steps på vores fitbeds. Step, let's do it. Rev. Jo, det er den der, der siger sådan... En Ramazzotti, det hedder det. En Eos Ramazzotti? Var det sådan en, der lige kom kørende? Ramazzotti. Det vender det. Maserati. Ja. Ja, en Eos Ramazzotti. Ja. Ja, præcis. Er der hul i dine bukser, eller hvad? Hul i mine bukser, så jeg har indersjort på. Min lårbasse. Oj, det er sgu da pisse godt vejr i dag, det er, Nina. Altså, jeg er lidt kølt nu, fordi solen skinnede, inden vi gik ud, og nu er der været skygge lige siden. Det gik lidt imod det, jeg lige sagde der. Altså, jeg synes faktisk, jamen, det er meget lækkert. Jamen, du elsker også den her temperatur. Ja, jeg synes, det er en god temperatur. Jeg er lidt mere til lakansk temperatur, det vil sige 30 grader, altså plus mere, 20 mere. True. 20 more, hashtag. Ja, altså, vi sad lige og kiggede på temperaturer på Sri Lanka, og her i Danmark har vi jo sådan stærke 10 grader. Lige nu i marts måned, og hele april, der bliver der omkring 35. Woo! 35 grader, Nina. Så skal jeg nok lige pakke en sommerdress. Oh, yes! Jeg lige tænker på, hvor mange gange vi har været her nede på stranden, og jeg har snakket med jer her on the blog, og vi har hørt på vandet. Ej, det har bare været fantastisk. Det er så fedt. Jeg sad her for nylig og kiggede tilbage på vlogsene, og de her sommervlogs, hvor jeg tager herned og drikker kaffe. Hold kæft, hvor ser det bare hyggeligt ud. Det er jo virkelig et varmt anbefaling at gå tilbage til sommermånederne igennem de sidste 3 år. Det er simpelthen epic. Jeg så lige den der 365, hvor med alle videoen for et år, du havde lavet. Der kom jeg virkelig også i sommermode. Den skal I se, hvis I lige kommer godt rundt om. Og det er ikke engang faktisk... Det er faktisk, når Nina hun nævner den der, det er faktisk ikke en af de videoer, jeg er mest stolt af. Men historienmæssigt, så helt over, et sekund hver dag, det var minderne, de vælter bare ind over en. Det er fandme lækkert at være ude og gå. Fandme også lige en smule forpustet. Nina, hun går sgu ret hurtigt. Jeg tror bare, jeg er nøjes med at gå. Nina, hun får lov til at løbe. Vi er kommet ud til vores vendepunkt nu. Og vendepunktet, det er sådan meget udefinerbart. Andet end, at Nina, hun skal hjem og have sin dej ud af køleskabet. Så hun kan bage boller. Jeg skal bage brød til aftensmad. Hvis I nu havde en au pair, jamen, så kunne jeg lige... Nå, en lille au pair? Ja, au pair, siger jeg så. Au pair? Au pair. Au pair? Fedt, Nina. Vi har lige nået vores step count på 7.500 skridt, og vi når nok op på 10.000, tror jeg, inden vi når hjem i dag. Inden dejen kommer ud af køleren. Og nu er vi på vej hjem igen. Det har virkelig været dejligt. Fuck, det var godt, vi kom ud og gå, Nina. Ja, jeg skulle til at sidde og spille Diablo. Så kan vi prøve det. Vi skal Nina. Kom her. Yes! Sådan, Nina. Nu er vi hjemme. Ja, det kan jeg mærke i mine hofter, det også. Hvor meget nåede vi? 7 kilometer. Sådan. 7 kilometer på halvanden time. Det var sgu da rimelig godt gået. Ned med lidt hop på træstammer og sådan lidt. Ja, lidt hop på træstammer. Det er jo altid nødvendigt, ikke? Jo, jeg er sandt i sko. Det er jeg sgu ikke.
Internet family, fra sidste klip indtil nu, der skal I nok lige fast forward cirka 5 timer i løbet af det her døgn her. Fordi at aftenen er gået med at play games. Vi har haft besøg af en veninde, Simone, her i vores lille crib. Og nu er dagen gået. En ny uge, den venter i næste uge, hvor jeg skal have optaget 2 monologer og have ordnet det sidste bills. Og så skal Esben og jeg muligvis over og skyde noget video i København. Det skal I nok høre meget mere om i løbet af i morgen. Morgendagens blog, så stay tuned der. Der kommer der info om det bliver til noget, eller om det ikke gør. Mega spændende, og det er noget, hvor I højst sandsynligt også, jer der bor i København, kan blive involveret. Mega spændende. Så jeg vil sige tak, fordi I sendte med til blog. Tak, fordi I sendte med endnu en uge her on the Dal blog. Og lige om lidt. Der er vlogsen på Sri Lanka i stedet for. Vi ses i morgen. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make your soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause